Velkommen tilbage til spinderihallerne i Vejle og til vores talks på Retro Game Days. Nu kigger jeg lige publikum i øjnene også. Den næste, der skal tale, det er Brian Daly fra TV-spil, og I kan allerede se, hvad det handler lidt om heroppe. En af de legendariske maskiner. Værsgo, kan vi lige klappe ham op? Mange tak. Mange tak. Vi starter hårdt. Sådan går det, når kærligheden den ligesom tager overhånd. Så ved I ligesom det. Jeg har ikke stået sådan et sted her før, så det er nyt for mig. Så jeg har et blad, jeg lige holder mig til. Og hvis jeg lige pludselig bliver stiv og bare kigger ud, så må I lige selv bære mig ned. Men jeg prøver at gå lidt tilbage i tiden. Der var jeg cirka så gammel og en lille dreng. Og det var min mor, der havde klædt mig på. Og dengang, når man så sådan der ud, så skulle man jo med ud og handle også. Og i Slagelse, der var så lige åbnet noget, der hed Vestjyllands Center, et stort, fint center. Og når man gik ind i centeret der, så stod der jo nogle maskiner. Og nede under rulletrappen, der var sådan en cowboy-agtig café, hvor mændene kunne gå ind og få en øl, og damerne kunne gå ind og ryge en cigaret. Og nede i den grillbar, der stod blandt andet den her Grand Track fra Atari, og det var med ret. Og det var altså, det var virkelig noget, der var imponeret. Jeg var jo vant til, at vi kun havde fjernsynet derhjemme. Og der kørte en bil, og der var ret, og der var pedal. Det var altså noget, der tiltrak. Israelse åbnede jo så også en Nyport, som var en sådan en arkade. Og her nede bagved, der ligger Nyport-kafeteriet. Og udenfor, lige før udgangen, der stod den her maskine, Night Driver fra Atari. Og prøv en gang at se, nu vil jeg så op og køre 200. Og det gode ved de her maskiner dengang, det var faktisk, at den var på tid. Så hvis man havde fået en krone af sin mor og smed i, så havde man rent faktisk noget, der lignede halvanden minut. Så måske man kørte i grøften, men man fik da lidt underholdning. Det var der mange andre arcade-maskiner senere, hvor man ikke havde så mange chancer, før man havde brugt 1000 kroner. Så blev jeg så gammel der, og der ligger jeg nede på gulvet en sen jul, og var jo lidt en forkælet unge. Jeg havde fået en skoletaske, jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle bruge den til, men jeg havde i hvert fald fået en racerband, den var lidt sjovere at lege med. Og så fik jeg jo mit første trommesæt også, så det var en god jul. Den tid, der skulle vi jo også til at læse Ung Nu, som var et meget, meget populært, et populært blad, og man skulle også være musiker. Så det var jo fint, jeg havde fået et trommesæt. Og reklamerne for Sorbitz, nu var det ikke Dantygummi, eller hvad det hed dem fra Vejle af her. Det var Sorbitz, der var man også bare guitarist. Og i de her blade, der var jo masser af de her klubber, hvor man kunne købe kassettebånd, og de kostede altså kun 19 kroner per styk. Og så skulle man så lige huske at afmelde næste måneds levering, for ellers så kom den automatisk, og så blev det altså dyrt. Kim Larsen, wow. Og Police, jeg var stor Police-fan også. Og hov, vind TV-computer for 17.500 kroner. Hvad var det nu det for noget? Tag kampen op mod Space Invaders. Ej, det var spændende det der. En konkurrence. Slagelse. Ej, der var ikke noget, der hed Slagelse der. Det var altså ikke særlig godt. Så jeg kom sådan set aldrig med til den konkurrence der. Men livet gik jo heldigvis videre. Og så kom der endnu en udgave. Og det var den her, jeg har lånt af Mike, som I hørte før. Jeg har ikke selv fundet det endnu. For når man bladrede op på side 34, så var der en annonce for Atari, en reklame for Atari, hvor man kunne få nogle spændende og morsomme og underholdende og lærerige tv-programmer. Og nu er der ikke længere nogen grund til at sidde og kede sig foran fjernsynet. Der var jo altså kun én kanal, på dansk i hvert fald. Så den kom på et godt sted. Og der skulle udfyldes en kupon. Og den klippede jeg ud. Og jeg vil lige sige, det er den originale annonce, jeg klippede ud. Klippede den sirligt ud. Udfyldte den.
Og så skulle den jo så i en postkasse. Det kender I jo nok. Nogle af jer i hvert fald, at man skulle ned og finde en postkasse. Og nogle gange, så har der været kanonslag i. Og det var jo dengang, man kunne købe brød fra november og helt frem til januar. Så der blev lavet nogle kanonslag. Og vi var lidt enige om, det nok har været Peter over for Helgesvej, der havde lavet den der. Han var lidt af en bandit. Men der var nogle af dem, der stod hele, så der kom brevet i, og så var det jo sådan set bare at vente. Og det skulle til København, og det skulle op til Nordjylland, op til Danhåb. Og så lige pludselig, så lå brevet jo i postkassen fra Danhåb. Brian Daly, Mariannevej, 842.00 Slagelse. Og et fint velkomstprogram. Mange tak for deres forespørgsel. Og Atari TV-computer noget særligt. Den har det største udvalg af programbokse. Og hukommelse har den. Og kig det vedhæftede programhæft igennem og find netop det program, man vil have. Det var jo virkelig skrevet på maskinen jo i øvrigt også, ikke? Og der var det så, programmet, det jo, der blev lavet huller i det senere, og så røg det i samlemappen. Er det ikke bare flot? Ej, jeg tager en. Og med styrepinde, de kaldte det styrepinde. Og der var Night Driver, det var den, der stod oppe i Nyport. Ej, og Space Invaders, angreb fra verdensrummet. Superman, de er stålmanden, det blev skrevet, der blev skrevet de. Dristige eventyr. Og blokering af tegning, det var jo Snake, men den så altså bare spændende ud. Han er ved at komme i klemme manden derop. Indianapolis, op for Vestjyllandscenteret. Noget tanks og fly. Ej, matematiktræning. Jeg ønskede mig også bare matematiktræning. Så kunne det jo være, at jeg kunne lære at regne. Spionkodning. Engelsk. Tænk, hvis man kunne lære engelsk. Og der var jo, er der 26 programmer dengang. Jeg ønskede mig bare dem alle sammen. Men prisen, 1.800 kroner for konsollen. Og så begyndte spillene ellers for 300 kroner, og op efter vi jo altså i 81. Så jeg ønskede mig den til jul, og det var det eneste, jeg ønskede mig. Det var en Atari. Og jeg var jo så snu, at jeg kendte jo alle min mor og fars gemmesteder for gaver derhjemme. Så jeg led hele huset igennem, ind i soveværelset, øverste skab, det var der, de plejede at være gaverne. Der var ikke nogen, der var i hvert fald store nok til at kunne være en Atari. Ned i kælderen, rodede hele huset igennem. Jeg fandt ikke noget at tage. Og det blev jul, og hjemme hos os var det sådan, at det var en gave ad gangen, pakke ud, næste, og det tog jo bare lang tid, og der blev mindre og mindre gaver. Der var lige et Police kassettebånd, Ghost in the Machine, jeg fik. Det var en super, super god gave. Jeg tror også, jeg fik et par underbukser eller et eller andet. Og dengang regnede jeg jo ikke så godt, så jeg kunne ikke rigtig regne ud, at jeg måske kun havde fået for 75 kroner, så... Der var ikke flere gaver under træet. Øv. Lyset blev slukket, og der blev helt mørkt. Det blev bare en kedelig jul. Men så kom mine forældre med en snor, og så kan I næsten lige godt regne ud, hvad der skete. Det var rundt om spisebordet, ind i pejstuen, ud i gangen, og jeg kom ind i kontoret og åbnede skabet. Og hvad var der? En Atari 2600. Jeg fik den. Ej, prøv engang at se en Atari 2600. Er den ikke smuk? Med Space Invaders selvfølgelig. Og den kom i, og jeg spillede Space Invaders i 3 måneder hver aften. Og der var kun det spil, men det var edderbank med fedt. Og til sidst var man jo dødelig. Marianne var i 8, inde bag det vindue på rygertæppet. Der lå jeg og kørte Atari 2600 og Space Invaders. Asteroid fik jeg så. Super fedt spil for Atari også. Superman, det blev sådan et af mine helt store favoritspil. Ud at finde Lois Lane, sætte banditterne i fængsel, og så var der her Atari. Jeg var meget til de her spil, hvor man sådan røg fra platform til plat, eller fra vindue til vindue, og det blev virkelig også et af mine yndlingssteder. Og det er jo det spil, der havde det første Easter Egg, som I kan gå ned og se i udstillingen hernede. Jeg røg tilbage til arkaden. TV-spillet blev kedeligt. Spillene var dyre. Der vankede ikke en gang om ugen. Så gik der nogle år. Og så, hvor blev den der Atari-indsat af, jeg havde? Ledte hele huset igennem igen. Hjemme hos mine forældre. Jeg var jo flyttet hjemmefra. Det her. Der var ikke nogen Atari. Min mor, hun mente, at jeg havde solgt den. Men så jeg kunne få penge til de der arkademaskiner der. Men jeg er nu overbevist om, at det var... Er der en, der hed Michael, der havde stjålet den for mig? Han havde lange fingre, ham Michael der.
Men der blev brugt mange af de der penge. Så blev jeg far. Og så gik jeg på loppemarkeder. Og så begyndte jeg at finde nogle af alle de ting her igen. Og jeg prøvede jo, jeg havde en drøm om at finde den her Atari igen jo. Samtidig med at jeg skulle opdrage børn jo. Det var så ikke min mor, der gav min datter tøj på det her. Det var så hendes mor jo. Men det var, vi kørte lidt den samme stil for 80'erne. Og der var mere opdragelse. Og så var jeg der lige nede og hente sådan en i Rødby. Den var der altså også meget fed. Og den kom op og kører. Ja, børnene havde en god barndom, vil jeg sige. Og der blev flere og flere kasser. Det begyndte at blive sådan lidt skørt det hele til sidst. Og det tog om sig. Og jeg samlede, og jeg samlede. Og til sidst var det så stor en samling, at jeg ikke kunne overskue den. Så derfor røg den ud på gårdspladsen, for at se, hvad pokker var det egentlig, der var. Virkede det? Men man kunne ikke rigtig stå og pakke tingene ud der. Så heldigvis så var jeg ved at sætte den første sal i stand, og vi er nu 2 år tilbage. Og den første sal, der var 90 kvadratmeter uudnyttet. Så der havde jeg alle mine kasser op. Det var Hulken og Chili, mine naboer, som kom og hjalp med at bære op. Og så blev der ellers pakket ud. Og der fandt jeg ud af, hvor meget jeg ensat havde af tv-spillere. Det var jo blevet helt skørt. Så jeg skulle i gang med at sælge alt det her. Og det er jo så den proces, jeg er kommet i gang med nu. Og jeg er også begyndt at sælge lidt af det. Det er dubletter endnu. Men jeg fik min Atari tilbage igen. Og den har jeg så her og derhjemme. Så det var simpelthen min kærlighed til Atari. Og tak til Jørgen og de andre for spinderiet her. Jeg synes virkelig, det er et fantastisk projekt, at man kan lave sådan noget her gratis i sådan et informationsøje med, ikke? Også at få distribueret noget viden, ikke? Også. Så tak. Tak for det, Brian. Jeg lavede lige en beregning. Nu sagde du, 1.800 kroner kostede den dengang, ikke? Ja. Hvis vi omregner til nutidspenge, sådan lige hurtig søgning online, så er det lige i underkanten af 5.000. Og spillene, ja, de har så kostet over 900. Ja. Og så kan jeg fortælle dig, at spillet, jeg har en prislist hernede, I skal komme ned og kigge. Jeg er lige ved den første båd hernede. Pac-Man kostede 598 kroner i 83. Så der kan du lige lave en hurtig regning. Det tør jeg ikke engang op. Jeg fik jo aldrig det matematikspillet, så den må du lige regne ud, den der. Ja. Det kan andre måske gøre. Der. Ja. 1.800 for et spil, ja. Ja. Næste talk er klokken 12, og det bliver om Space Quest, som er en anden legendarisk ting. Vi ses til den tid.